til obfuscation. Jeg hader mig. Jeg hader Danmark. Jeg hader Danmark. På den her ligner jeg en sindssygt sej, fed emo boy med sådan en lille spirvip. Okay, installer Roblox, tak. Thank you, please. En Roblox, tak. Hello, I am under the water. AK-47 har sat sig i stolen. Hello. Ui, iu. Aaron, din mikrofon virker ikke. Eller du har gjort et eller andet. Oh, sorry, jeg kom til at mute den. Du kommer til at så kan jeg læse den her lille historie her. One night after driving down the wrong road. One night after driving down the wrong road. In the heart of America's South, you are taking inside an old farmhouse, home to two stranger brothers. Stranger brothers. Home to two stranger brothers. De kender ikke hinanden. Okay. No. Nej, den fyr, der har en sjov stemme. Okay, her. Kom nu. Chubby Baby 7. Hvad? Det er min Ludo, det er min Ludo. Det er min Dodo. Oh, what the fuck? Oh, jeg er startet. Ja, det er mig, der kører. Fuck af! What the fuck? Kan du finde ud af at køre, eller hvad? Det er ikke mig. Jeg styrter den jo ikke reelt. Jeg kan med at lytte til... Jeg styrter lige. Kender. Op er du. What the fuck? Gjert. Gjert! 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 Det er det sådan en gudende stil. What the fuck? Kig på sådan er der, bro. Ja, nej, jeg ved det, der er en fyr. What? Har vi tabt? Fuck it. Hey Google. Skru helt ned for et lys. POV, Ellie. What did you feed it? Those hitchhikers from last week. Oh. Well, looky here! Finally awake! What they say about showing some respect when we have guests? You're acting like a damn fool, Jackson. Jaui? Hvem er de brødre? Jeg sætter lige min mic her. Ad for fanden. Mr. Beast, please, forlad mig. Bro, den giver mig haktur. Jeg kan godt sprinte. Reach inside? Put din pig in. Put din pig in. Glory hole. Fuck, din arm er tyk. Hold da kæft, mand. Let me out. Let me in, please. Jeg tror, mit internet er sådan fucked, fordi du pauser bare mega randomly, men det ser mega sjovt ud, så det er okay. Nej, det er Sylvester, bro. Hvem? Nå, ej. Baby. Min gamle rotte, for fanden. Andengradsligning. Der er også noget her. Mannequin-arm. Jeg har en mannequin-arm. Svingerarm. Jeg kan ikke tage nogen arm. Måske skal jeg sætte min hånd derind igen. Men nej, det skulle den her. Det skulle min hånd. Det er min hånd, vi skal bruge. Er det ikke? Hvad? Kan du det? Det ved jeg ikke, men hvad fuck skal vi ellers? Ja, yes! Som bånd kan... Ja! Yes! Okay. Helping Hand Award. Over ved døren. Hvorfor? Er du dum? Okay, så... Men jeg skal lige skrue lidt op. Sådan der. Den har lige sagt, at jeg kan sprinte. Jeg tror, jeg kunne space lige, da det der skete. Fuck. Ja, heller ikke mig. Der er en person her. Jeg så dem gå. Jeg så åben rå. Dernede, bro. Kom her, du. Kom. Sophie. My bitch pussy nasty. Sophie, hvornår dropper den? Vi kan gå! Shit! Shit. Something is not right. This wasn't Sophie. Her eyes were black. Maybe I can squeeze through. Vent. Oh my goodness. What the fuck er det der? Det er der noget puslespil pis. Jeg tager et billede. Vent, så lightbulb plus hjelm, eller hvad fuck man kalder det der, giver lys. Okay, så vi skal have en hjelm, og så skal vi bruge en stikkontakt til at tænde selve sådan lyset, så det giver lys. Og så lyset plus dæmon giver død, så dæmonen bliver dræbt, når vi tænder lyset. Vent. What? Nej. Det er noget, vi kan læse. Okay, hvordan croucher jeg? Hvad tror du? Samme ting. Det er control for helvede. Nej, det virker ikke for mig.
mig? No mind. Anyway. Crouch for fanden. Jeg gør det også. Og husk F for flashlight. For helvede. F for flashlight. What the fuck? Lightbulb! Jeg har lightbulb. Nu skal vi finde den der hjelm-ting. Det er den! Nej, vent, det er bare en... Nej. Det er lightbulbs. Jeg tror, der er flere end en, fordi hvis vi dør, så mister vi den. Nej. Jeg tror, jeg ved. Man skal bare kigge. Det er det der. Jeg har fundet... Der er lys. Hvor var den der anden lightbulb, vi fandt? Jeg finder en mere. Jeg har fundet monster! Fuck af! Shit! Oh my god. Der er to flashlights. Shit, bro. Vi loftet, for der er ting. Jeg tror, der er sådan en low-key uendelig lightbulb. Gå væk. Nej! Jeg fandt en lightbulb, men jeg kunne ikke nå at skrue den i. No way jeg er stuck. I can't leave yet. Okay, fint. Bro, jeg er stuck. Jeg kan ikke bevæge mig. Hvor er du? Jeg har følget den over til dig. Jeg kan høre dig. Jeg kan se dig. Jeg er lige bag dig. Kan du se mig? Hvad? Kan du se mit navn? Monster gik igennem. Bro. Hvad er du der? Hvad fuck? Dude, bare gå baglæns. Nej, der skete det samme som der skete med dig. Jeg kan ikke bevæge mig. Kan du se at bevæge mig? Ja, jeg kan se, du bevæger dig. Det ser fucking dumt ud. Nej, okay, vent. Bare nå til den. Oh my god. Den næste cutscene. Jeg kan kun se, at jeg er ved en stol. Okay, vent. Skal jeg prøve at dirigere dig, ligesom du gjorde med mig? Ja, okay, vent. Share this screen. Okay. Så vi skal bare få dig dræbt. Jeg bevæger mig jo ikke på dit skærm. Jo. Vent. Nej, det er mega delayed. Du skal bare gå den der vej. What the fuck? Hvad for en vej? Gå bag, og så til højre. Ja. Okay, anden højre. Forkert side. Du kan se dig selv, bro. Du er bare sådan... Jeg føler dig for det. Jeg føler dig for det bedste. Fuck, det er svært, det her. Du ved, hvordan jeg havde det, for det var ikke sådan... Det var fucking dumt. Bro. Nej. Please. Så den der vej. What the fuck laver min nabo uden for mit hus lige nu? Der er bare lys på. Altså den vej, du skal fremad. Men nej, det er den forkerte vej, vi har gået. Kig, hvor er jeg henne? Jeg kan ikke se, hvor jeg er. Vi skal den der vej. Vi gik den forkerte vej, vi skulle ikke følge lysene. Ja. Her. Nej. Forkert. Hvor fuck blev du af? Hvor blev jeg af? Nå, der. Husk at aktivere din flashlight. Nej. Den der vej for helvede. Det kan jeg ikke. Fremad. Jeg kan ikke. Stille for fanden. Altså gå den der vej. Nej, ikke den vej! Fuck. Okay. Der. Okay, gå sådan før. Okay, jeg er sikkert. Bare gå den vej. Så er vi begge, og så bliver vi respawn. Det er sådan, hvad vej der er fremad. Yes! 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 Den fik mig! Yes! Jeg er tilbage! Yes! Fuck, det var godt gjort! Fuck, det var godt! Okay. Øj, hvor er vi gode, Det var ikke her. Det var et andet sted med en hvor er den hen? Okay, det samme skete ikke, så jeg er stadigvæk godt. Vent, jeg går lige ud af din stream, fordi at... nej, jeg skal lige stoppe med stream. Okay, jeg dør bare lige nu. Ja, whatever. Den skaber ikke engang nogen warning. Ja, nej, du kan jo høre den sådan... Det er fordi, du ikke skal have dit... Det er fordi, du ikke skal have din lyd
Det er han også til mig. Nej, fordi... Ja, bare dræb mig, Hej, jeg er lige her. Du går forbi mig. Nej. Hej. Okay, Olivia, fuck af. Hvad gør jeg med den sidste lightbulb? Det er du. Okay, men del. Der! Yes! Yes! Fuck, jeg er god! Jeg fik den til at dræbe dig. Let's go. Okay, yes, jeg... Nej, what the fuck? Den er i spawn area. Bro, den er i spawn area. Nej. Nej. Jo, no! Det er jeg i spawn area. Nej. Aaron, vis mig, hvor det er. Der. Kan jeg? Nej, det kan jeg ikke. Shit. Nå. Nej! Det skete bare ikke. Okay, så nu gætter jeg på, at vi finder et andet spil. Det er godt, den hopper ind. Nej. Okay, du finder et spil, så pisser jeg lige hurtigt. Nej, jeg pisser. Okay, vi begge to pisser. Og så finder den første et spil. Du finder et spil. Okay, fint. Fuck dig. Jeg kan høre i mikrofonen, der puster. Ja. Yep. Yep. The only thing I know is getting TVs. Godt for Har du fundet flere? Ja, bro, jeg har hentet TV i en halv time nu. Det føles som om, at jeg spiller med sådan SMP med folk. Så er de bare bygget vores hus, og så er jeg bare sådan ud af mig ind. Det er sådan, det føles. Same. Jeg byggede det. Det var fucking varmt den dag. Det er 15 grader og man kan sige valhej. Det tror jeg godt, man må. Hvad fanden vil du? Ja! Jeg tror aldrig, jeg har lavet sådan her detaljeret fucking værk i... Nej, legit, det her er sådan det mest detaljerede shit, vi har gjort. Vi har 3 etager, bro. Det er legit slåeri, det her. Hvad? Real det shit. nok for dig. What the fuck? Er det ikke nok for dig? Jeg græder. Jeg gråder. Jeg græder. Jeg gråder. Jeg gråder. Hvorfor lavede du tv'et? Køkkenet i 3. etage er done. Ja, det er jeg. Jeg har tv. Hvem har køkkenet på 3. etage? Fuck dig. Dude, min sådan... Når jeg tager tingene op... Let me show you how it's done. Ej, bitch! Ej, sæt den tilbage til tv. Jeg har optaget i 3,5 timer. Okay, jeg kommer til at være fucking lort at reagere igennem, bro. Har jeg overhovedet åbnet den? Men nej, åbnet forkert. Jeg har ikke engang åbnet min anden flaske. What the fuck? Wow. Hvad fuck prøver du at lave med det der tv? Jeg kan med at lære, hvordan man drejer det ordentligt. Sådan 3 timer inde i spillet, og så prøver du først nu at lave... Det er sådan 1, 2, 3. Ej, i suge. Ej, i suge. I min suge? Nej, sådan kig lige... Nej! Magisk. Hvem har lige skubbet mig ned? Nå, var det dig? Bro, nu har jeg 8 HP. Please, ikke skubbe mig igen. Lad mig lige heal. Nej! Nej! Det kan jeg ikke, jeg kan med heal. Nej, hvordan fuck kommer man op i det der? Okay, fint. Nej! Hold det begge til nej! Nej! Der kommer en dude op i vores base. Nå! Hjælp! Nej! Jeg faldt også ned. Fuck alle! Nej, jeg faldt også! Jeg gjorde ikke noget. Nej! Fuck!
Nej. Nej, hallo! Hallo, Nej, hallo. Nej, hallo. Nej, fuck! Stop. Okay, jeg pisser lige, men jeg har joinet et spil, så bare join mig. Okay. Nej. Join mig for helvede. Men hvorfor? Jamen, hvad? Ja, jeg har inviteret dig 2 gange. Yo, what the fuck, Aaron? Din drøm er kommet i opfyldelse. Ja, i lige måde til dig, du er en kvinde. Nej, og du er sort. Hvad? Det er you guys! What the fuck? Vil Aaron være sort? I er begge 2 sort. Jeg er sort! Nej. Hvad? Måske det er spøgelset. Break a heart, eller en random shot. It's spooky. Men jeg skal også lige skrue lidt op. Min temperatur, der var et lille vindue. You're unsafe. Come and play. Kom og lege. Come and lie. Come and lie. Gem dig! Det er spøgelset. Gem dig. Jeg døde spøgelser. Jeg har gemt mig inde i skabet. Same. Det bliver dumpscared af Yuka. Op! Den går op. 4, 5. Hvor er du hen? Hold nu op med at gå væk! Vi skal... Hvor er den henne? Den har lille øjne. Men nej, det er bare Aaron. Jeg tror bare, det er sådan, vi skal finde ud af, hvis den kommer sådan rigtig højt op på IMF'en, så kan vi tække den. Motion sensor! Okay, hvad? Den er der. Hvorhen? Er du nede eller ovenpå? Jo, man i skabet. Den gør lige bedre, Aaron. Det var mig! Nej, pas! Var det rigtigt? Jeg fik en award, men jeg ved ikke, om det var rigtigt. Jeg fik også en award. You failed to... The Mimic? Nej. Hvad? Så jeg prøv en MF flashlight. Se det her sted. Det er sådan en vinter i sommerhus. Du har en MF lige nu i hånden, den du havde i hånden før. Sådan en vinter sommerhus, det her. Sushi, bro. Sushi. Hvad er det for noget? Jeg hørte spøgelset. Ses. Ej, lad være, Kisson. Ej, you kan ikke se dig i skabet med mig. Hvorfor skaber du noget til noget? Hvorfor skaber du dig? Det er 4 grader herinde. Okay. Okay, lige meget. Okay. Bare Det lige... er mindst, den har været på. Øj, det er 2 grader, den er lige bag mig, den er bag mig. Okay, den var hurtig. Så der er 5 spøgelser, der kan skrive i bogen, så det er markant narrow it down. Jamen, hvis der ikke er nogen, der kan, eller hvis der ikke er nogen skrift i bogen, så kan det være sådan alle andre. Præcis. Okay, Så you kan can jeg- fuck it. Okay, jeg så lidt jumpscare, men der var intet lyd. Det var bare spøgelset, der T-posede i 2 sekunder. Hvor er ovenpå her? Altså, prøv at gå tilbage, sådan bag jer. Og så drej til venstre. Nej, jeg kunne til at tabe min lampe. Eller min lygte, hedder det. Og så Men gik han til tændte venstre ikke- igen, Tinus. Det der, hvad hedder det, skelethoved, du så. Jeg Jeg what the fuck er det jeg der? trykkede E på det, og så døde jeg. Det er den Spirit eller Wisp, det er ikke Fusion, eller whatever the fuck. Fuck er det, du ser? Ligner de alle sammen hinanden i det Tror her? jeg tror det er Roblox, jeg tror ikke de har tid til at putte sådan forskellige ting på ting. What the fuck? Vi fik 2 awards. Yes! You successfully! Yes! Yes! Oh my god! Fucking go! Billions must cry. Nej. Bastion POV. Bastion Hvad? POV. Hallo, Yuka, kom ind. Jeg er en... Oh, yo, Aaron, yo! Hej. Okay, vi skal finde en Gør masse det lige her. nøgler. Granny er bag... Granny... Lige ved... Kom her. Hvad? Granny er lige der. You lige dræbt en random player! Oh, shit, sis! Sis. Jeg har a piece of painting. Bro, Jeg har en chain cutter. Granny er bag dig. Halløj. Hey. Yo, Aaron, og you kan gå et andet sted hen. Jeg holder Granny sådan her. Ej, lad være, jeg knækkede benene. Jeg kan se, jeg er kravlet op. Hvorfor har jeg knækket benene?
Bare sådan, bliv Jeg har ved så med mange whatever der random ikke gør, for items, jeg ikke noget, man holder skal Granny. bruge. Hvem er den der? Gå væk! Nej! Okay, Granny er på fri fod. Hold op med at føre en herhen, din idiot. Ah! Nej, fuck. Jeg trykker. Okay, lad os gå efter, skal vi gå efter pilene? Hvordan lukker jeg controlsene, guys? Du trykker på Bare close pilen ned. til slutningen, og så tror jeg det går. Ja, der skal bare en. Der er bare en, der skal ned derind. Jeg kan ikke løbe. Jeg er død. Det jeg godt kan lide ved den her bane, det er, når man går under vandet, så føles det, som om man er under vandet med sådan ørerne. Det bliver sådan proppet og det hele. Fucking godt lavet. Sure, bro. Du er proppet, bro. Altså, Der er lige ved siden af- hvis du slet ikke... Det er det. Det er fucking grineren. Det er fucking griner. Ordentlig Okay, den griner. her. Det er ordentligt griner. Ordentlig grineren, mand. Okay, så den her. Så nu skal du bruge din crouch. Ja, du skal lade være med at like, gøre noget. Crouch. Okay. Jeg trykkede altså på skabet. Det her spil er fucking scary. Godt. Jeg er helt målløs, bro. Hvad? Og I burde godt kunne join. Vent, jeg skal lige... Jeg kunne lige høre en antenne derovre. Ja, That's my- same. Sådan der. Gå du Okay. væk. Det er mig! Du må kick mig, bro. What are you doing? Ja. Hvorfor er du KKK? Jeg tager hele tiden. Det er ikke KKK. Hvem er det så? Det er ninja, bro. Bro, det er KKK. Aaron, hvor var vi to Aaron, i du siger, spillet? ikke løber, så For nu løber skal du. vi igennem fucking meget, hvor vi kan dø, og så... Der, okay, så. Speed igen. Jeg kan ikke lide den der ting, bro. Ja, det minder mig om en Bornholmer. Hello guys, må I Legit. åbne? Get up! Den er her ved mig. Vent, han holder hække, eller... Han holder hække. Nej, har hvad det hedder så det? stille. Hjælp mig, guys. Vi mangler... Aaron, jeg har lige været altså. derinde. Hvad mener du? Nej, den jeg trykker på holder legit lige der, hvor vi skal Vis ind. mig knappen. Hvilken knap er det? Vi skal derind, bro. Oh my god. Jump scare. Hallo. Vi... Den er lidt stuck. Jo, den er væk. Nej! Bro, nu gør jeg. Blev det mine bremsejl. Fuck, jeg ved. Ses. Løb. Du tager den der, nej, Yuka. Du tager den der. Nej, jeg har 2 liv, du har 3, vel? Nå ja, fuck. Jeg kan ikke høre noget. Bare løb. Og så crouch. I øjesæder, de der 2 pistoler, der bare sådan piu. Ja, men Bliss, du er ikke lige så god som mig. Yes. Du er ikke lige så god som mig. Nej, hvad? Don't Hvorfor er talk der ikke... back to me, don't talk back. Don't talk back to me. Fuck. Min baby bare smil, vi i Milano. Kan du ikke se den her Bandicam recording, hvor jeg fik 200 kills i en runde? Det er ikke 200 kills. Jo, nej, undskyld. 199. 200 kills. 199 i en runde. Bro, jeg ved ikke, hvad fucking der foregår. Hvad laver vi Jeg har ikke overhovedet? noget mixer, så jeg bliver nødt til at mixe med vand. Okay. Damn.